Velkommen til denne dyb ro guided meditation. Denne meditation vil hjælpe dig med at få ro på dine tanker. Få ro på din krop. Få dig til at slappe af. Og falde i dyb søvn. Jeg ved ikke, hvad du lavede lige før. Men lige nu, kan du give dig hen til en helt naturlig proces. En helt naturlig søvn. Der vil komme til dig, uden at du kan fremkalde den. Og du kan heller ikke holde den væk. Søvnen kommer, når du slipper og slapper af. Som du vil gøre ved at lytte til min stemme. Der helt roligt vil fortælle dig, at du roligt kan slippe og slappe alle dine spændinger ud. Og lad din krop sørge for dig på den allerbedste måde. Lige nu kan du være den, der slipper. Så læg dig godt til rette. Gør dig det så behageligt som muligt. Måske vil du ligge på ryggen. Måske på siden. Måske med strakte ben. Eller måske med benene trukket godt op under dig. Måske vil du hellere ligge på din mave. Den måde, du lægger dig på, er lige, som det skal være. Og hvis du ikke allerede har, så luk dine øjne, når du vil. Nu kan du lade dine øjenlåg lukke sig helt af sig selv. Og det kræver ingen kræfter at holde dine øjenlåg lukkede. Det klarer de helt af sig selv. Har du nogensinde haft en enkelt tanke eller en række tanker, der bare fortsætter, gentager sig igen og igen? Og gentager sig igen. Og igen. Processen med kontinuerligt at tænke på de samme tanker, kalder vi for tankemylder eller rumination. Det kan være helt almindelige tanker om helt almindelige dagligdags ting. Det kan være tanker, der er triste eller mørke. Det kan være tanker om noget, du skal løse eller forstå.
eller tanker om noget, nogen har gjort eller sagt. Og den måde, det har påvirket dig på. Tankemøller kan være usundt for vores mentale sundhed. Da den kan forringe vores søvn. Og dermed forringe vores evne til at få ro på kroppen. Og blive ordentligt afslappet. Hvis det er tilfældet for dig, eller noget, der minder om det, eller hvis du bare har brug for ro, til at slappe af og sove, så forestil dig, at du ligger på toppen af en bakke. På ryggen. Med blikket op på den klare blå himmel. Der er ikke en sky i nærheden. Og roen omkring dig giver dig en fornemmelse af, at du er sikker. Lige her er du rolig og afslappet. Så langt dit øje kan se, er himlen blå og skyfri. Bare mærk roen af dette fantastiske blå himmelrum. Prøv om du kan forestille dig, at dit sind er som himlen. Og at dine tanker er som skyer. Skyer, der kommer til syne på himlen. I alle mulige former. Kommer disse tankeskyer. De bevæger sig, ændrer form og størrelse. Og de forsvinder igen. Det kan være, der kommer en glad tankesky. Dansende hen over himlen. Og så forsvinder den igen. Og det kan være, der kommer en urolig tankesky. Der bevæger sig i sit eget tempo. Hen over himlen og forsvinder igen. Det kan være, at der kommer mørke tankeskyer, der svæver ind på himmelvælvet og ændrer sig og forsvinder igen. Se dine tankeskyer komme
og se dine tankeskyer gå. Hvad end der sker, så bare forsøg at observere dem. Giv slip og lad dem flyve videre. Helt ligesom skyerne på himlen. Og pludselig er himlen helt klar igen. Og det der var, er væk. Og det der kommer, kommer, når det kommer. Se, du er noget, før dine tanker kommer. Og du er noget, efter at dine tanker er forsvundet igen. Og imens dine tanker foregår, kan du observere dem for hvad de er, nemlig tanker, der kommer og går. Læg nu mærke til dit åndedræt. Ret dit indre blik mod din indånding. Og på din udånding. Stille og roligt. Kan du måske endda opdage, der lige efter din indånding, at der måske er en lille pause, før du laver en udånding. Og igen er der måske en lille pause, før du laver den næste indånding. Bare forsøg at observere dit åndedræt, uden at forcere det. Uden at du vil noget andet end bare se på det. Dit vejr trækker sig helt af sig selv. Dit underbevidste sind din underbevidsthed sørger for dig. På så mange plan i løbet af hele dit liv. Ligesom din søvn, behøver du ikke skænke det en tanke. Søvnen kommer helt af sig selv. Når du har sluppet tanken om, at du skal sove, lige om lidt, eller nu, falder du i dyb søvn, helt afslappet og helt rolig. Prøv nu at lægge mærke til din krop. Hvordan
af din krop lige nu. Der er ikke nogen speciel måde, du skal have det på. Og der er ikke nogen speciel måde, at du vil få det på med denne øvelse. Så bare prøv at være med den oplevelse, der nu er. Og tillad den oplevelse, der er, at være der. Prøv at være opmærksom på, hvad der sker lige nu. Vores krop har det med at holde fast i stress og ubehagelige følelser. Det kan sidde i vores kæber, i vores ryg, i vores mave, i skulderen eller nakken, i vores kinder. Og vil bare være opmærksom på den spænding, der er. Så vil noget af den spænding slippe os. Start med at flytte din opmærksomhed ned gennem din krop. Helt ned til din venstre store tå. Din venstre store tå. Forsøg at få hele din opmærksomhed ned til din venstre store tå. Se om du kan mærke noget her. Måske kan du. Eller måske mærker du ingenting. Det er helt okay. Bevæg din opmærksomhed hen langs med de andre tæer på din venstre fod, ned til din lille tå. Og mærk din vrist eller toppen af din venstre fod. Og undersiden af din fod. Og hele din hæl og din ankel. Og igen måske mærker du noget spænding her. Eller måske mærker du ingenting. Det er helt okay og helt som det skal være. Bare prøv at være okay med det, der er. Og tillad det at være, som det er. Flyt langsomt din opmærksomhed op af dit venstre ben. Lad din opmærksomhed bevæge sig op til dit skinneben. Din læg og din lægmuskel. Og igen, prøv at mærke, om der er noget her. Og hvis der er eller ikke er,
så forsøg at acceptere det, at det er okay, at det er som det er. Gå videre op mod dit knæ. Mærk dit knæ, dit venstre knæ hele vejen rundt. Undersøg om der er noget her. Og langsomt flyt din opmærksomhed til dit venstre lår. Foran og bagved. Måske du mærker noget her. Det kan være en citron eller en trykken. Og måske mærker du ingenting. Bare vær med det, der er. Det er helt okay. Flyt nu din opmærksomhed ned til din højre store tå. Igen. Forsøg at mærke, om der er noget her. Og mærk nu alle dine tæer på din højre fod. Se om du kan mærke noget specielt her. Måske kan du. Og måske mærker du ikke noget. Det er helt okay. Mærk oversiden af din fod. Og undersiden af din fod. Og din højre ankel og hælen på din højre fod. Igen. Bare undersøg og vær okay med det, der er. Lad din opmærksomhed vandre op af dit højre ben, din læg og dit skinneben. Og vær oprigtig undersøgende her. Op til dit højre knæ. Hele vejen rundt. Se om du kan mærke noget her. Videre op til dit højre lår. På forsiden. Og på bagsiden. Og bare være nysgerrig og tilladende. Bring din opmærksomhed videre til dine hofter og dit underliv. Og mærk, om der sker noget her. Tillad, hvad end det er. At det er der. Og samtidig kan du flytte din opmærksomhed op på forsiden af din krop til din mave. Og din brystkasse.
prøv også at se, om du kan få en fornemmelse af dine indre organer. Du kan fornemme dit hjerte. Men også dine lunger. Og hvad der er i din mave. Prøv at undersøge, om der sker noget her. Måske gør der. Og måske gør der ikke. Flyt opmærksomheden om på din ryg ned til din lænd, den nederste del af ryggen. Et sted, hvor der kan være en hel del opmærksomhed. Se om du kan slappe endnu mere af her. Se om du kan slippe, hvis der er noget. Og skulle der være en spænding af en art, så kan du med en vejrtrækning trække en kærlig tanke ned til det sted, når du ånder ind. Og forestil dig, at du puster spændingen ud med din udånding. Bare giv din lænd og den nederste del af ryggen så meget opmærksomhed du kan lige nu. Og ryk stille og roligt op langs med din rygsøjle, her hvor din ribben sidder fast. Og have en opmærksomhed på dine skulderblade og den øverste del af ryggen. Dine skuldre. Prøv at slappe af her så meget du kan. Igen, hvis der er spænding, så brug din vejrtrækning til at trække en kærlig tanke ind til sted, der spænder. Forestil dig, at du med din udånding slipper alle de spændinger, der måtte være. Og lad nu opmærksomheden vandre ned i din venstre arm. Først den øverste del. Stille og roligt ned til din venstre albue. Langs din venstre underarm. Til dit venstre håndled. Din venstre hånd. Foran og bagved. Og ud til dine fingre på din venstre hånd. Mærk hele din venstre hånd nu, og hele din venstre arm. Og se, om du mærker noget specielt her. Måske gør du. Og måske gør du ikke. Og det er helt fint. Mærk nu din
venstre tommelfinger. Helt ude på spidsen. Og lad nu din opmærksomhed hoppe fra din venstre tommelfinger hen til din højre tommelfinger. Du har nu opmærksomhed på din højre tommelfinger. Mærk også resten af dine fingre på din højre hånd. Hele hånden. Foran. Og bagved. Dit højre håndled. Din højre underarm. Din højre albue. Og overarm. Op til din hals og din nakke. Og op gennem din underkæbe. Kan du slippe eventuelle spændinger her? Din overkæbe. Din tunge. Og dine tænder. Dine kinder. Og dine ører. Dine kindben. Og din næse. Mærk dine øjne. Og dine øjenlåg. Og dine øjenbryn og din pande. Og have nu en opmærksomhed på toppen af dit hoved. Helt oppe på toppen. Og flyt nu opmærksomheden til hele din krop på én gang. Læg mærke til, hvor meget du slapper af nu. Og læg også mærke til dit åndedræt. Fornem din indånding. Og din udånding. Og læg mærke til, om din krop er i ro. Og du er i ro nu. Og du er ligesom du skal være. Helt perfekt, ligesom du er.
og alting er, som det skal være. Måske du på et tidspunkt i dit liv har fået ideen om, at du ikke er okay. At der måske var nogen eller noget, der kunne få dig til at tvivle på, hvem du var. Men jeg fortæller dig lige nu og her. Det handlede om dem, og ikke om dig. Du er den, du er, og de er den, de er. Du er den bedste udgave af dig selv. Lige nu kan du slippe alle forestillinger om, at du skal være anderledes. Eller en anden. Du er den bedste til at være dig. Så vær dig selv, som du er. Lige nu kan du slippe alle tanker, har sluppet dig nu. Og skulle der være nogle tanker, der alligevel rumsterer sig, så forestil dig et smukt skrin, eller en flot æske, eller et pengeskab. Forestil dig det lige foran dig lige nu. Forestil dig, at du åbner det og ser, at det er helt tomt lige nu. Helt tomt. Og tag nu de sidste tanker, du måtte have. Og gem dem væk i skrinet eller i æsken. Eller i pengeskabet. Og nu opdager du en lille nøgle, som du kan tage. Og låse dine tanker inde for natten. Nøglen beholder du. Og du kan til enhver tid komme tilbage og låse op, men ikke nu. Nu kan du slippe endnu mere og slappe dig selv hele dag. Helt blød. Helt dybt. Og nu endnu dybere for hver vejrtrækning, kan du synke ned i en dybere søvn. Din helt egen, dybe, afslappede søvn. Og du roligt kan lade kroppen lægge alt på plads. Imens du sover. Lad din krop klare sig selv. Helt af sig selv. Vil din krop sørge for, at du kan vågne frisk og helt og aldeles afslappet. Og fuld af ny energi.
til en ny dag, hvor du har det overskud, der skal til. Til at klare alle de ting, du klarer med lethed. Vil du overskue alle dine opgaver med lethed? Det, der ligger foran dig, vil virke let og ubesværet. Og overkommeligt. Ja, for dig er alt overkommeligt. Du er stærk. Du er sund. Du er fuld af energi. Og samtidig helt afslappet. Helt rolig. Og du sover, når du skal. Falder du i søvn nu? Godnat. Og så godt.